Vi skal lave juvelbutiks og røveri. Og den her gang, der laver vi det på den måde, at vi tager nogle lastbiler, og så prøver at stikke af på den måde. Altså ved at smide ladvognen der bagved. Så det bliver interessant. Spændende og fascinerende. Ej, du sagde et lige på. Nå, jeg spurgte bare, om vi havde det der hacker noget. Ej, jeg har det. Jeg er nede på havnen. Jeg leder efter en lastbil. Ja. Hvor er du henne, Jeff? Jeg er nede på havnen. Okay. Leder også efter sådan en lastbil også. Ej, ham Anders Ander, han siger, han har det sidste platinium. Om det stadigvæk er en deal. Hvad? Ej, Anders Ander, han spørger, eller han siger, han har det sidste platinium nu, om vi stadigvæk har en deal. Altså, jeg synes ikke, vi skal lave pistoler til ham. Og vi kan få platinium ud af det sådan. Hvad havde han? 5, eller hvad? Ej, vi vil få 5, og så vil vi få 25.000. Ej, jeg har en lastbil. Skal vi have 2 eller 3? Jeg tænker, 3 er måske lidt for voldsomt, men 2 i hvert fald. Ej, det kunne ellers være fedt at parkere sådan en vej af med sådan 3 lastbiler på række. Ej, vi mødes bare der, hvor vi holdt med dem sidst, nede ved havnen der. Jeg var lige ved at brage forbi panserne. Jeg måtte lige at bremse ned. Men det er dig, der kommer der? Ja, bare se om du kan finde en, så kom herud. Så hvad skal vi bruge? Du havde fundet en lastbil, Jeff, havde du ikke? Jo, men det var den falske lastbil. Og der kunne du ikke smide lader? Nej. Jeg plejer da ikke at holde nogen her nede på havnen. Og jeg tror måske, jeg har fundet en, hvis ikke den var tvinder for mig. Okay, nej, er det dig? Hvem, er det dig, der kører en? Ah, hvad sagde du sådan noget? Jeg kan lige op i tanker, så kommer jeg tilbage igen og sådan noget. Og der er en her, en rigtig lastbil, det kan man vel... Man kan vel spænde et lad på? Ja. Det kan man godt. Jeg har lige dræbt den sultan, jeg kørte rundt i. Ja, det er ked af at høre. Ja. Tak. Hvorfor holder din bil helt smadret af, Jesper? Ej, det var ham der idioten, der kørte ind i mig jo. Ham der kom ambulance til? Ah, ham der blev hentet af ambulancen. Jep, og åbenbart en af hans venner, der kørte ham ned med en lastbil. Kan jeg ikke tage sådan en tank, der kan eksplodere? Ej, det kunne være meget sjovt. Du skal fandme bare passe på, hvis du kører med den. Bare prøv at køre derover. Skal jeg hoppe med ind, eller hvad? Ja, prøv lige at se os to. Vi har kraftedet med at tage hvidt tøj på, begge to. Nå, vil du gøre det? Jeg er sgu lige glad. Det var bare fordi du gik ud, så tænker jeg, om så overtager jeg. Jeg skulle lige tænke vores tøj. Nå. Jeg tror ikke de her kan tages egentlig. Nej. Ej, buller og sådan noget. Hvad? Så har du en normal bil deroppe, sådan, så vi kan tage gidsel i den? Vi kan da sagtens tage gidsel i en lastbil. Det kan vi også godt, hvis du vil det. Det gør vi sgu da bare. Okay. Der er ingen grund til at tage flere biler med, end højst nødvendigt. Ja, okay. Jamen, er I klar så? Vi skal lige finde et lad, eller hvad kalder man det? Træk? Ah, jeg kommer ned igen. Anhængertræk, eller ja. Lad, eller... Ja, jeg er opgivet. Trailer. En trailer? Der var lige ved at køre ind i den nette. Jeg når at smadre den herinde. Det skal du fandme med mig, ikke? Ej, så er det dig, der kører. Aldrig nogensinde en igen. Nej, det er rigtigt. Så er det dig, der skal køre den, måske. Jeg ved ikke, om det hjælper, men altså... Det gør det sgu nok ikke. Altså, jeg tror, alle de her er låst. Hvor fanden skal man så finde en? Jamen, jeg kan sgu ikke helt huske, hvor de står henne. Det kan jeg heller ikke. Står tit, alle mulige steder. Men jeg ved ikke lige, hvor nu lige nu. Hvor fanden finder vi sådan en trailer til den anden? Arh, hvis de kommer derover, hvor jeg holdt før, der holder mange. Dem kan du sgu da ikke hægge dem på. Og de der tank, kan du det? Nej, vi lige prøve. Jamen, de holder overalt på havnen og sådan noget normalt. Hvor er I henne? Vi er nede ved selve havnen. Okay, jeg kommer. Okay, så kommer jeg. Hvordan fandt du den der blå en, der lå? De holder over det hele. Den der. Ja. Men kan du ikke se det der røde, der sidder med? Det er sådan en lås. Jo. Jeg er ret sikker på, at det er sådan en lås. Yep. Kan man tage den her, kan man måske tage, kan man ikke? Det ser sådan ud. Det er ret nok. Ja, selvfølgelig. Vi har fundet en. Ah, perfekt. Vi mødes bare ude i vejen der. Den var kraftedeme godt kamufleret blandt de andre, der var låst. Det var den. Buller, du skal altså tage store sving.
Okay. Med sådan en lastbil her. Jamen altså, det kan godt være, det er dig, der skal køre den, så. Altså, har vi en plan med det her? Ej, vi finder en smal gade, og så aftaler vi 3-2 ind nu. Vi skal så lige finde den smal gade nu. Ja. Åh, det kunne være en god idé. Jeg tænker, omkring Grove Street eller sådan noget, måske? Ja, men er der ikke fortog og sådan noget også? Åh, det er derfor, jeg siger omkring. Fuck, den kører langsomt, den her. Så jeg kan dårligt få den op på 80 km i timen. Arh, kan I se den smalle gang ind til højre? Arh, det er altså venstre, det der. Jamen, prøv at se den her. Arh, men så er den, vi tager. Prøv lige at komme herhen. Ja, jeg kan godt se den. Jamen, vi skal da ned til lige at se, om det kan lade sig gøre. Okay. Det kan det godt. Det kan det godt. Men altså, de kan jo egentlig bare køre vejen udenom, men det tager selvfølgelig også noget tid. Ja, ja, men altså, vi skal jo gerne have, så vi skal gerne køre lidt nedad. Jeg synes, så vi kommer til at være som cirka... Ja, så de bliver lukket inde. Ja. Og så hvis de kører ind i dem, og så vi smadrer deres biler. Ej, det er det, vi gør. Men de kan så komme ud lige herhen. Eller lige der. Vi skal så til at bakke, men vi smadrer bilerne. De skal gerne have fart på sådan noget. Ja, men vi skal jo ind med meget lidt fart på. Hvis vi skal kunne være der. Hvor kører man hen, hvis man kører herover? Okay, det er en blind vej. Hvorfor gør det her, så kan vi få mere fart på? Ja, så skal det... Ej, så bliver det... Ikke nogen væg til den anden side. Nej, det bliver nødt til at være helt herover, så... Her omkring. De kan da køre udenom, kan de? Åh, så skal det fandme da være verdens smalleste bil, hvis de skal udenom der. Hvis jeg skal bare lidt længere ud mod siden. Nej, vi skal bare sørge for at være sådan, så vi lukker så meget i sådan. Og så kan vi køre... Så kan vi fortsætte, vi kan godt køre ud her, kan vi ikke? Jo. Og så bare tage en bil herude. Nej, det er ikke bare det, vi gør. Jo, så kan vi jo tage en bil herude. Jo, men burde vi ikke have en getaway car? Jeffes bil også, men den er måske rimelig... Fuck det. Altså, så må vi jo bare løbe. Håbe på det bedste. Så kommer vi kørende her, ligesom sådan nogle idioter. Folk tænker bare, what the fuck? Men kan du huske vejen hernede? Så. Ja, okay. Det kan jeg sige. Det er bare vigtigt, at vi følger stadig, Jesper, når vi kommer hernede omkring. Ah, vi følger stadig hele vejen og sådan noget. Ja, vi kører bare stille og roligt. Yep. Og du kender jo selvfølgelig godt knappen til at... Ja. Okay. Det ved jeg godt. Det var bare lige fordi, før i tiden, der kom jeg til at trykke på den ved siden af katapultsædet. Nå. Det duer ikke. Det er uheldigt. Det er den, der hedder H for hop af. Jo, altså. Ja. Eller hænger. Jeg kan ikke helt huske, hvad det står for. En af delene. Den vildeste måde til at give til mig. Ud af bilen, blev det sagt. Kan du komme ud af den bil? Ui! Ud af den bil. Ui! Ej, du blev sådan taget til fang. Du blev sådan taget til fang. Du havde hacking enhed, ikke? Ejo! Det her kommer til at blive så dumt, altså. Fuck, vi skal også køre langt. Ja. Yeah. Hvordan ser benzinen ud for din? Ui. Ej, jeg er okay. Ja, og sammen med jer. Kan vi komme under her? Holy moly. What the fuck? Hvad sker der? Du er blevet taget sådan til fangen. hvor det er fremragende. Nu håber jeg fandme ikke, at der er nogen, der har lavet juvelrøveri for nylig. Nej, ellers er det forgæves. Ja. De må nok hellere lige holde for... Nej, de kommer ind. Hvordan skal vi bakke ind med dem her? Bare vent, du. Skal du se nogle mad skills? Der står politi på stedet, så jeg tænker, at der har allerede været nogen. Ah, fuck det, vi prøver. Altså, der står en politimand derinde. Ej, vi bruger ham som gidsel. Okay, jeg troede, jeg var god til det. Jeg har aldrig været lastbil. Kan I bakke ind og sådan noget? Ja. Jeg har aldrig været lastbilchauffør. Det kommer aldrig til at gå. Ser du dig bare på knæ her? Du skal bare sætte dig ned. Ja, det er der ingen grund til. Bare sæt dig. Tid ned.
Yes, kan du jeg tager plads. Vi får nogle penge ud af politiet, så. Ja. Altså, tror I ikke, de vil betale lidt for ham? Nej, sko da, så får vi ikke fri passage. Tag lige gisle med. Jamen, hvad fanden gør vi? Tag vi gisle med. Bare lige tag gisle med. Jamen, hvad tænker du? Kom. Bare kom den vej. Jeg tænker, vi tager gisle med. Hold lige fat i ham. Og så siger vi kører herfra. Ej, jeg kan godt sælge god. Ja, det er det. Ind igen. Ind igen. Men vi kan ikke vente, mand. Det er lige... De står lige ude foran. Så du dem ikke, eller hvad? Jo, det var derfor, jeg siger, du skal tage fat i gislet, indtil vi kører. Ej, jeg ved sgu ikke. Oh, shit. Jeg skal ind. Ej, hvis du forholder dig helt i ro, ikke også? Ja, selvfølgelig. Okay. Ah. Skal lige visitere en gang, der er gået alarm herinde. Okay, tak for helvede. Ah. I skal ikke visitere nogen som helst. Nej. Der er gissel op i våbenmaskinen igen. Jeg tror ikke, du skal gå ud. Jo. Du er jo herinde, kan man sige. Hvad vil de gøre? Ah, ja. Tag mig lige ud af der og sådan noget. Ah. Ikke mig. Kom ud med ham der. Hvad fanden gør vi, drenge? Altså, det er lidt et problem her. Vi vil gerne bare væk herfra. Ja. I de to der? Vi vil egentlig bare gerne væk. Ja, så er vi sikkert smidt trillerne i hovedet på os, ikke? Nej. Ej, det kender ikke noget til at smide. Er du sikker? Vi vil bare fylde lastbilerne op. Vi kommer med varer. Stort last. Nå, bare hold fat i ham hele vejen. Ej, jeg holder helt fat i ham. Og så går du ud til din trailer. Vi kan gøre sådan, mange er at ude foran, I lader gidsen stå derinde, og så får I lov til at køre væk i de to. Okay, jamen vi... det ved jeg nu ikke helt. Altså, du står med en taser i hånden, det ved jeg ikke, om jeg har trykket. Du har også en kniv på ham med det og gislet. Vi skal være sikre på, at vi kan få lov at gå. Jamen, bare lige... Hvis I fjerner en kniv fra ham, så kan vi også køre i de to. Sort mand. Hvis du bare lige går hen til døren derovre. Hvad for en dør og sådan noget? Ja, til din bil, sgu da. Så slipper du ham. Vi kan sgu gøre med ham her. Du lader gislet stå inde i butikken, og så tager vi taseren væk, og så går vi til bilerne. Vi vil egentlig bare gerne væk. Ved man der, hvor mange er der derude? Er der kun de to, eller hvad? Ja. Så gør det, mand. Kom. Er der kun de to der? Gisle ind i butikken. Hvorfor svarer han ikke? Er der kun de to der, eller hvad? Læg taseren væk. Bare skynd jer. Okay, lige tage taseren væk. I tager en lastbil hver, så tager deres politibil. Sådan. Så er det kræftet med nu. Skynd jer ud. Er I ikke fire mand? Hvor den sidste? Tager vi en lastbil hver. Hvor er du henne? Ej, jeg er i lastbilen. Vi skal bare køre. Og fortsæt lige ud her, så ligger vi en plan eller et eller andet. Okay. Altså, jeg kører stadig rundt i en politibil. Hvorfor fanden stjælte du en politibil uden at sige noget? Jeg sagde sgu da, jeg ville gøre det, mand. Ej, hørte du det, Jefferson? Hørte du efter på radioen? Ej, hørte du det, Jefferson? Jeg sagde, løb ud, så tager jeg politibilen, fordi så er det ikke noget at køre efter jer i. Ej, vi sagde, du skulle ikke på radioen. Jo, det gjorde jeg. Det er derinde. Jeg kan mærke, det er derinde. Det er derinde. Ved du, hvad I gjorde sidste gang, jeg var på PD og sådan noget? Nå, hvad gjorde du? Så stod jeg og snakkede med ham, der kørte så hurtigt. Så tog jeg min telefon op og lavede sådan en lille video, og så sagde jeg, hej bloggen. Blev han så sur? Niks. Nå. Det var jo bare til min blog og sådan noget. Ja. Det herinde, det kan jeg mærke. 100% herinde. Bliver den af herfra? Nå, okay. Det herude, det kan jeg mærke. Ej, det kilder helt ikke. Så, det er herinde. 100%, jeg håber det. 100% herinde. Det er herinde, det kan jeg mærke. Kan du ikke lige tjekke, hvornår han sidst har skrevet noget sådan noget? Jo, han har skrevet klokken 16:29. Har han ikke skrevet siden? Har han ikke skrevet siden? Jo, klokken 18:10. Ej, lige præcis. Ej, hæng på og sådan noget. Shit. Ej, jeg krydser fingre. Ja, det gør også. Det er herinde, det kan jeg mærke. Jeg kan mærke det herinde. Ej, hvor er det pæl? Det er herinde, det kan jeg mærke. Hvorfor er det altid, man er så uheldig samme dag? Jamen, det ved jeg sgu heller ikke. Så gætter jeg på det op i Pelito. Ej, det kan godt være. Jeg kan mærke, han er herinde. Ej, jeg tror, han er ude ved vestkysten. Tror du? Ah. Ej, han er herinde. Jeg kan mærke det. Ja, den er stensikker. Stensikker. Han er herinde. Yep. Det er han. Hvad med heller ikke? Nix. Jamen, hvad skal der ske? Ej, jeg hele tiden kunne mærke, at det var den her oppe i Pelito. Det er herinde. Det er herinde. Det skal være herinde. Ej, det er godt, Jefferson. Hvad siger du? Har I fundet ham, eller hvad?
Ja, det var den sidste. Nu skal vi ud i vandet. Ja, jeg svømmer sgu ikke særlig hurtigt. Det er sådan noget hundesvømning. Oh shit! Hvor lang tid har vi os nu? 17 minutter. Jeg tror ikke, vi har tid til at vente på mekanikere. Jeg kan ikke starte lyden til. Ej, jeg tror, den er helt færdig. Åh. Fuck, mand. Det gjorde Nas. Ej, det er virkelig kedeligt, Jeff. Ja, det er sådan noget, der sker. Ja, jeg gør det også selv nogle gange. Ja, men kun i bil. Ja, kun i bil. Ej, man skal ikke gøre det på motorcykel. Ej, så det overlever man sgu ikke. Er du ikke? Jeg er sgu da svimmel, er du ikke det? Er du? Ja, sådan lidt. Altså, jeg havde sele på sådan noget, havde du ikke det? Jo. Okay. Ej, jeg har det faktisk okay. Men det er ligesom, at vi sådan kører i to biler og alt muligt. Så du skal måske en tur på sygehuset? Det er bare, det skal svømmes væk. Er du helt sikker på det? Skal vi, har du nogle sår? Jeg har nogle bandager, hvis det er. Jamen, jeg har også bandager, hvis det er. Okay. Vi skal op her et eller andet sted. Jeg har min vandscooter herude. Det er meget heldigt. Du må altså sige til, hvis du glemmer dit navn eller sådan noget. Ja, jamen det gør jeg sgu ikke. Er du nu sikker på det? Lars? Hvis jeg bare lader være med at falde i søvn. Lars? Det er sgu ikke mig her. Så tror jeg altså, du har glemt dit navn. Er det dig, der har fået en hjernerystelse, og ikke mig? Du skulle lige tjekke, om du var vågen, jo. Ja, det er... Endnu. Lidt endnu. Oj. Er du helt sikker på, at du er okay? Ja, det går. Oj. Eftermand, vi kommer til skade her. Det var godt med en svømmetur. Man blev lidt frisk, og så... Måske jeg ikke skulle sejle? Jeg tror bare, det er speedbåden, der har hjernerystelse nu. Hvad for en speedbåd? Ja. Er du helt sikker på, at du er okay? Jeg kan ikke komme op på sådan noget, Jefferson. Den er for glat. Jeg sagde han... Nej. Det er den alt for glat. Jeg kan ikke slet ikke tage fat i den. Kan jeg hjælpe? Det vil nok være god i. Tag min hånd. Sådan. Mange tak. Giver du ham en gog i nøden? Jeg har en kniv med. Er du klar? Ja, jeg er klar. Hvor er I på ham? Hvor er I henne? Vi er ude på den båd der. Forstænd, op med hænderne. Gamle mænd. Nå, den der nede... Skulle I nakke ham nede ved målen der? Han er i hvert fald ikke særlig godt mere. Men det er okay, fordi det var en gammel mand, så... Jefferson? Så han var med der dag. Hvad så? Prøv lige at tage et rigtig godt kig på mig. Har jeg læbestift på og sådan noget? Ja, det ser sådan ud. Det er ikke så godt. Vil du godt lade mig pege den der på mig? Ja. Mange tak. Jeg er med. Hvad? Hvor fanden er min bil og sådan noget? Der er nogen, der har taget bilen. Det var så heller ikke min. Hej med dig. Your manager. Okay, du kan ikke dansk, eller hvad? Det er meget bedre, når det er yngre mænd. Ligesom ham der, eller hvad? Okay, så skubber du bare til ham. Jamen, han var lidt for gammel, tror jeg. Han er sur på mig nu. Lille kuffert, åben op. Hvem er den smukkeste her i landet? Nej, det er ikke sådan, den er. 21.898 sorte penge. Vi fik penge. Yep, det var min bil nu. Jeg tænker lige, vi kan ud og se, om vi kan få fat i min bil.